Hej alle sammen. Jeg har valgt at lave min første videoblog, hvor jeg vil vise de nyeste bøger, jeg har fået. For jeg har fået igennem det sidste stykke tid en ordentlig stak. Og så tænker jeg at prøve noget andet, i stedet for bare at uploade billeder af dem. Og for det ikke skal være løgn, så har jeg faktisk en ny stak på vej fra Book Depository. Men de er rimelig langsomme om at komme frem, og nu gider jeg ikke rigtig at vente på dem mere. Plus min mor, hun låner den ene af dem. Så dem viser jeg nok bare som et almindeligt indlæg med billeder. Den første bog, jeg vil vise jer, det er en, jeg har vundet hos Saxo på deres Twitter-konto. Det er den her. Charlotte Link, Tilbederen. Det skulle være en uhyggelig og nervepirrende roman om, hvordan kærlighed kan udvikle sig til sand rædsel. Det er ikke en, jeg normalt selv vil købe eller vælge, men jeg tænkte for at komme lidt væk en gang imellem, for det jeg normalt læser, altså fantasy og alt det der, så synes jeg, den virker okay, og man kan jo blive positivt overrasket. Og ja, jeg har ikke så meget mere at sige om den. Altså, coveret, det synes jeg sådan er lidt en lille smule neutralt. Jeg vil aldrig selv tage den op udelukkende kun ved at kigge på coveret, men man skal jo ikke dømme en bog efter coveret, så det gør jeg lige nok. Det næste, det er Nøglens Vogter. Den er lidt svær lige at vise på kameraet her. Af Lene Dybdahl. Det er toeren, der hedder Visigodens Hjem. Og jeg har også treeren, Kongens Krucifiks. Treeren, den vandt jeg i en konkurrence. Jeg vandt faktisk 2 udgaver af den, derfor jeg har udlået den ene som giveaway, som Katja vandt. Og jeg har etteren, og jeg har også læst etteren, og den er også anmeldt. Men til nu, hvor jeg så har fået treeren, så var jeg nødt til at have toeren. Så den har jeg så købt. Jeg købte den så også til Hellerups hjemmeside, fordi de var faktisk billigere, end hvis jeg købte den ude i butikkerne. Jeg glæder mig meget til at læse dem, for at se, hvordan den fortsætter. Jeg kan ikke rigtig huske etteren så meget, hvordan den sluttede, så jeg skal lige læse min anmeldelse igennem og læse handlingen af den. Men coverne synes jeg faktisk er rimelig fine. Og jeg kan godt lide, at de passer så godt sammen, så de ser så fint ud, når de alle sammen står op på hylden. Det var dem. Så jeg bestilte for et stykke tid siden en stak bøger hos Amazon, hvor de blev delt op, og der har været en masse problemer med at få den ene af dem, fordi posthuset smed den væk. Jeg har så fået den, og de har faktisk også sendt en ny, fordi jeg ikke lige vidste, om jeg ville få den. Dem, der følger mig på Twitter, de ved godt, hvad jeg snakker om. Men i den bestilling, der lå blandt andet den her bog, Plague Town, af Dana Fredsty. Jeg ved ikke lige, hvordan man udtaler hendes navn. En lille, fin paperback-bog. Coveret, det er da meget fint, og det vakte lidt min interesse, så jeg undersøgte den. Det skulle være en zombiebog, og jeg begyndte at blive ret interesseret i zombiebøger og zombiefilm og sådan noget. Jeg har endnu ikke fundet en god zombiebog, som jeg gerne vil læse. Eller dem jeg har læst, de har ikke lige fanget mig helt så meget, så jeg håber, at det her det bliver den næste rigtig gode zombiebog. Hvis I kender nogle gode zombiebøger, så må I meget gerne sige til. Jeg glæder mig i hvert fald til at læse den. Okay. Den næste, det er af Karen Marie Moning. Fae Fever og Blood Fever. Blood Fever, det er vist toeren, så vidt jeg husker, hvor at Fae Fever, det er treeren. Etteren, den har jeg læst, jeg var rimelig meget begejstret for den. Ja, jeg tror Fae Fever, ja. Det var den, som Post Danmark de smed væk i posten. Men ja, jeg glæder mig rigtig meget til at læse. Hvis I ikke har læst dem endnu, så synes jeg helt klart, at I skal læse dem. De er rigtig gode, og jeg synes coverne, de er rigtig fede. Etteren, den passer også ind i. Den har nogenlunde det samme cover som den her, bare i en blå udgave. Og så foregår den i Irland, og alle, der bare følger lidt med i min blog, ved, at jeg elsker Irland. Så det er rigtig god, eller etteren var rigtig god, og jeg har kun hørt, at de skulle blive bedre, så jeg glæder mig helt vildt meget til at læse dem. Så nu må vi se, om de er så gode, som jeg håber, de er.
Den næste bog, jeg har fået, det er en, jeg har fået af Alvilda. Der er Virgin 2. Oprøreren af Veronica Roth. Etteren var jeg rigtig glad for. Jeg kan faktisk afsløre, at jeg har allerede læst etteren her. Eller toeren. Etteren, den kan man se her. Den led ikke helt op til mine forventninger. Men så glad som jeg blev for etteren. Men ja, den var heller ikke dårlig. Anmeldelsen kommer op her i løbet af næste uge. Eller i weekenden, det kan jeg ikke huske, hvornår jeg har sat den til. Men i hvert fald, hvis man godt kunne lide etteren, så synes jeg stadig, at man skal give den en chance. Kan man ikke lide etteren, så ved jeg ikke om. Jeg synes, folk skal læse den. Den var ikke lige så god som etteren, men den var stadig okay god. Den næste bog, det er en dansk forfatter. Jeg ved ikke engang, om jeg har lyst til at prøve at sige hendes navn. Nicole Boyle Rødtnes. Jeg kan simpelthen ikke udtale det. Det er en ny serie, der hedder Elverskud. Og den her bog, den hedder Skæbnedans, det er den første. Jeg synes, coveret er rigtig fint. Jeg ved ikke lige, hvad det er ved coveret, der gør, jeg synes, det er så pænt. Men når man har læst historien og lige ved, hvad den handler om, og den handler om elver og sådan noget, så synes jeg, det passer rigtig fint. Jeg har også allerede læst den, og jeg mener også, at jeg har lagt anmeldelsen op. Og jeg glæder mig rigtig meget til at læse den næste. Og så har jeg fået Echo af Alison Noel. Det er toeren i hendes Soul Seeker-serie. Jeg har også læst etteren, og jeg var ret glad for den, bortset fra, at jeg synes, den var lidt langtrukken. Der er den her meget bedre, synes jeg. Jeg har også læst den og anmeldt den. Den var ikke lige så langtrukken, den er også lidt kortere, end hvis man ser på etteren. Og så synes jeg simpelthen, coveret det er rigtig flot. Jeg synes, det er helt vildt fint. Jeg elsker den der blå farve med det hvide. Rigtig eventyrlig, selvom det ikke er en eventyrbog. Den næste, jeg har fået, det er Gnist af Maya Banks. Jeg vidste faktisk ikke, at jeg fik den. Det er en hos Anante og Company, de har sendt til mig. En erotisk novelle. Og der stod faktisk i det brev, jeg fik med, der med, at alle sikkert har læst 50 Shades of Grey, og nu er det så ny. Jeg har faktisk ikke læst 50 Shades of Grey. Jeg har ikke læst nogen som helst erotiske noveller endnu. Eller ikke noveller, romaner. Men jeg skal selvfølgelig læse den her, når nu jeg har fået den. Og coveret synes jeg faktisk også er meget fint. Jeg kan godt lide det bagpå, og det kan man ikke lige se på billedet, men den er sådan lidt blå herude i teksten, og så bliver den sort herinde. Det synes jeg er ret fint. Men ja, jeg glæder mig i hvert fald til at læse den, så nu må vi se, hvornår jeg lige får tid til det. Den næste bog, som jeg har fået, det er en, jeg har fået fra Saxo. Af Sofie Oksanen. Jeg ved ikke, om hun tager hendes navn. Da duerne forsvandt. Og der er også et billede af hende heromme. Altså jeg mener, indrømme coveret synes jeg ikke særlig godt om. Jeg synes faktisk, det er hammerende grimt. Men det er bare min mening. Det betyder ikke, at bogen den er dårlig. Jeg har ikke lige fået læst den endnu. Jeg skal have læst den snart. Den skulle foregå i Estland og være noget med under 2. verdenskrig og noget den duer. Jeg er ikke lige helt så ind i, hvad den handler om. Den udgave, jeg har fået, den er faktisk signeret af forfatteren. Godt nok den mest underlige signering, jeg nogensinde har læst. I kan lige prøve at se her. Jeg ved godt, man kan se det. Men ja, der kommer også en anmeldelse op, når jeg engang har fået læst den. Den næste bog, det er en, jeg har glædet mig til i over et år. Det er The Eternity Cure af Julie Kagawa, eller der man siger hendes navn. Toeren til The Immortal Rules i hendes serie af Blood of Eden. Eller bare, af Blood of Eden. Jeg er ikke lige så glad for coveret til toeren her, som jeg var til etteren. Men etteren, der kan I se frontcoveret hernede. Men det passer så det mindst ind til den i forhold til den anden, de har lavet. Altså, jeg er allerede gået i gang med den, kan jeg se her. Jeg er ret glad for den indtil videre. Jeg håber bare, at den er lige så god, som etteren var. Etteren var helt fantastisk. Hvis I ikke har læst den, så skal I helt sikkert gå i gang med at læse den. Og den sidste bog, det var sådan, jeg har fået i dag. Det er
Paladin-profetien af Mark Frost. Jeg vidste faktisk ikke, den var blevet oversat til dansk før for et par dage siden. Den er faktisk ikke udkommet endnu. Den udkommer den 6. juni. Eller 7. juni. 7. juni, ja. Og ja, jeg har så fået den til at kunne anmelde den. Jeg glæder mig rigtig meget til at læse den. Jeg har set den på engelsk. Og det var også en af dem, jeg havde på min wishlist inde på Goodreads. Så det var rigtig dejligt at få den, og jeg glæder mig til at komme i gang med den. Og coveret synes jeg er helt fantastisk. Jeg elsker teksten her. Det står med sådan en guldskrift, der er sådan lidt hullet, hvis man kan se det. Og så skinner det, og hvis man kører fingrene henover, så kan man også ligesom mærke, at det stikker en lille smule ud. Og så synes jeg bare, at det ser så fedt ud med ilden og skjoldet og vingerne og det her nede. Ja, jeg glæder mig rigtig meget til at læse den. Så ja. Det var så lige hvad jeg havde i denne her omgang. Og der kommer nok et indlæg om nogle uger, når jeg engang har fået de bøger for Book Depository. Der kan godt gå lidt tid. Så jeg håber, at I nød indlægget her. Så I må have det godt.